det er ligesom i hæren, ikke? Nu har jeg fået brudt dig ned, ja, og nu er vi klar til at bygge dig op igen. Det er måske ikke kurerne, jeg skal til at fungere. Det er måske resten af mit liv. Og måske skal jeg ikke lave de her kæmpe revolutioner, der kræver så utrolig meget og er nærmest umulige at vedligeholde. Find alle afsnit af Vanerejsen på nemlig.com.